Klokken 8:30, det er søndag den 25. september. Vi stod op, vi er på vej til VM-ruten. Det bliver en lang dag, men vi er fortrøstningsfulde, tror jeg. Det er vi. Det er Tune, der går her. Han er fortrøstningsfuld. Vi glæder os til en god dag. Nu skal vi finde noget at spise, vi skal finde Morten, vi skal finde en masse ting. Hvor det er. Så er journalisten til igen, så er vi nået til Holte station. Og vi har Tune. Er du optimistisk for dagen? Meget. Rigtig meget. Hvem er din favorit egentlig? Det er Gilbert. Vi har Morten med os. Jamen, jeg håber da også, at Gilbert vinder i dag. Men det er jo en fremragende dag, vi har fået med flot vejr og glade mennesker. Vi har set en masse nordmænd, belgier og andre nationaliteter. Jeg tror faktisk, det er nogle italienere, der går bagved. Så man kan da ikke andet end at være i godt humør her. For nu skal vi ud og se noget cykelløb. Vi holder med Gilbert. Vi holder med Gilbert. Hvem tror du? Hvis nu skal jeg sige, hvem tror du så på? Når Hvis det skal være rigtig, rigtig kedeligt, ja, så vil jeg jo nok sige Cavendish. Men nu må vi se. Er du også? Hvis jeg skal være kedelig, så siger jeg Thor Hushovd. Så er det mig. Jeg holder også med Gilbert. Men hvis jeg skal være kedelig, så siger jeg Boasson Hagen. Det er ikke så kedeligt den der. Nej, men jeg tror mere på ham end Hushovd faktisk. Han er mere, jeg tror. Han er sej. Ja. Ej, det er måske ikke kedeligt. Okay, måske jeg er bare den mest farverige af os alle sammen. Vi står nu på målstregen. Det her de kommer, eller ikke målstregen, men opløbsstrækningens afslutning. Der kommer de jo nogle timer. Deroppe er Bagom der, eller hvad? G-sparket. Tune, hvad er din vurdering af situationen? Panik. Ej, vi Rolf. Der var Rolf over. Fra det iskolde Norge her til det sydlige Danmark. Og vi håber, at det bliver køligt på nordmænd. De er allerede ved at være varme. Kom så Norge, lad os høre det fra det norske hold. Heja Norge! Klokken er nu 20 minutter over 10, og vi er klar til at se rytterne om 40 minutter. Hvornår gik vi hjemmefra? Vi gik hjem fra 8:30. Det har taget os for lang tid at finde en plads. 2 timer, men vi kan altid gå tilbage. På de eneste hårnålsving på ruten. Efter sigende har vi jo flere hårnålsving i Danmark end på Alpe d'Huez, og vi har faktisk fundet et af dem her. Så hvis du lige panorerer rundt med kameraerne, så tror jeg faktisk godt, man kan se det. Der en bil forbi, Henrik. Så man kan sige, at den taktiske analyse af det her bliver, at vi faktisk har fundet et afgørende spot her på ruten. Det er her, de afgørende angreb bliver sat ind, så jeg regner med, at vi her om cirka 40 minutter, som Tune sagde, vil se Philippe Gilbert lægge sig helt frem og sætte pres på. Så I nogle spændende ryttere? Gilbert var i hvert fald lige herude foran os, lige for vores Nicky Sørensen sad nede bagved i feltet. Jeg lagde mærke til, at Bradley Wiggins sad og førte feltet an. Så havde vi en herlig udbryder trio med Kroatien, Brasilien og var det Ukraine? Nej, Kazakhstan. Kazakhstan, ja. Og ham fra Kroatien, han var allerede træt, ham i udbrudder. Tror I, de holder hjemme? Nej. Tror du, de kommer op til udbruddet, Tune? Nej, de 2 drenge der, nej, det tror jeg ikke. Tror de kommer til at ligge derude utrolig længe? De får en lang dag. Vi skal måske lige have en update. Klokken er nu 12:30. Vi har været afsted i 4 timer. Rytterne er ikke halvvejs, men der er ikke så langt til halvvejs nu. Jeg har ikke mere at drikke tilbage. Har du drukket alt det? Det begynder at blæse op. Jeg har heller ikke noget mad tilbage. Det kan godt blive nogle lange timer på nu af. Tune sidder hernede, han er sat sig ned. Hvordan synes du, det går? Det går rigtig fint. Jeg gemmer mig lidt for solen, for ikke at blive for rød i hovedet, som Henrik bliver lige om lidt. Men det går godt.
Hvad er Mortens? Jamen det går rigtig fint. Jeg har placeret mig her i solen, fordi jeg synes det er rigtig lækkert, at den for en gang skyld er fremme her i dag. Vi er måske over sådan den første begejstring og har slået os lidt ned med nogle aviser, som vi kan se her i gang med rejsetillægget om Afrika. Men det er spændende hver gang rytterne kommer forbi, og vi kan se, at de første er begyndt at blive skilt en smule ud i bunden af feltet. Så vi regner med, at det bliver strået lidt mere ud her fra de næste par omgange af, så det skal nok blive rigtig godt. Feltet er på vej. Tune han er helt oppe ringen. Det er et spændende øjeblik nu efter 130 km. De var halvvejs. Ja. Hvor mange omgange er det? Det er, hver gang kommer de forbi nu? Det er 8. Det har vi ikke styr på lige nu, må vi nok stå fast. Her har vi nogle kendiser. Har du set, hvem du har i ryggen? Hvorhenne? Har du set, hvem du har kommende bag ved dig? Cirka 50 meter ned ad vejen. Skævlen eller hvad? Ja. Ja, jeg vil op at sige det. Han er på vej. Vil I have en cola? Ja, tak. Men havde vi ikke, jeg skal lige spørge Tune, havde vi ikke bedt om kage? Jo, men nu får du cola, Henrik. Det er bedre for dig. Og det er light. Så er man bare det ind, og så kommer Tune, så du udbruddet? Ja. Hvad er kommentarerne? Jamen, jeg så det kun lige... Jeg gik hen ad en villavej, da de kørte forbi. Har du set, hvem der har kørt afsted? Hvad? Det er 2 belgier, blandt andet fra sommeren. Ja, jeg har godt hørt det. Hvad siger du til det? Det er spændende, ikke? Jo, det er da spændende. Hvad svarer det til, at Gilbert vil gøre løbet hårdt? Tror du, det er det, sådan han gør det? Jeg tror, han håber på det i hvert fald. Jeg synes... Hvad synes du? Jeg synes, kommentarerne godt kan være lidt skarpere. Ja, det er rigtigt. For belgierne. Ja, der er fart på. Det er spændende. Ingen her med. Og så kan Cancellara. Ja. Og Philip! Det er træer, skal stadig med, de sidder sammen. Kom on, go! Får ikke fra. Kan jeg få den til kameraet også? Her i de næste runde, der begynder der at falde folk fra. Nu gider de ikke mere. Danskerne, hvad er danskerne? Danskerne har været helt anonyme indtil videre. Vi hørte kommentatorerne gå lidt amok her før, men som det var tilfældet med Cancellara her før, så var det nok bare fordi, de rykkede lidt frem i feltet. Og det er jo lidt uforståeligt, når de egentlig ikke har nogen sprinter, ikke rigtig har nogen i afslutningen. Så de må gemme det bedste her til sidst. Vi må regne med, at nu står vi her på hårnålesvingsruten her, så vi må regne med at se et angreb fra i hvert fald Chris Anker. Må ikke Lars Bakker et eller andet i posen, han skal ud og sluge noget vind i dag. Det tror vi på. Med Eritrea, vinder de? Hvad? Eritrea. Eritrea, de har gjort det godt. Det er nok. Vinder de? Det behøver ikke at vinde. Det var en overraskelse. Frank Schleck er styrtet. Farah styrtet, eller hvad? Farah er styrtet, ja. Frank Schleck er tilsyneladende styrtet. Det er Michael Berry fra Canada, der er styrtet. Morten, kan du sige, hvad der er sket nu? Jamen, for at give en kort opsummering, så kan vi sige, at der har været et styrt. Vi ved ikke helt, hvad der er sket, men der har været et styrt et sted på ruten, og der er åbenbart nogen, der har faldet og slået sig rigtig, rigtig meget. Her i blandt har vi Frank Schleck, som har sagt kaput, han er færdig for i dag. Vi har Michael Berry, som er nede fra Canada, som var meget skadet til synligheden. En serber, Ivan Stevic, han kan heller ikke mere. Tyler Farah, den mest vigtige måske, er styrtet. Kan Niki tage verdensmesterskabet, Tune? Ja, det kan han. Huso er færdig. Er det ikke en overraskelse, Tune?
Han er ikke færdig. Han er helt væk. Nej, han er ikke færdig. Han kører sig stille og roligt op og har stadigvæk en chance. Ham der, han var færdig. Han var færdig. Synes du ikke, det er et eller andet fjollet ved at køre med lange ærmer lige nu? Han har det i hvert fald varmt. Det er nok derfor, han er færdig. Tune, tror du stadigvæk på, at Busso kommer tilbage? Jeg er ved at komme i tvivl. Men... Tune og Morten, Lars Bak på vej op til udbryderne. Det er verdensmesteren. Det er verdensmesteren. Er det verdensmesteren? Det var som det var forudsagt. Lars Eidinger var her med 2 omgange til mål, og han ser godt ud til at holde den hjemme i hvert fald. Det tror jeg ikke, der er nogen tvivl om. Vi venter i spænding her, når han kommer forbi om lidt, men vi formoder, at han rent faktisk allerede nu har passeret udbryderne og ligger alene i front. Vi kigger lige over til nordmænd, det står herovre og drikker øl. Det er ikke den første, de får i dag. Ja, prøv at se her. Kom så, Lars Bak! Kom så, Lars Bak! Kom så, Lars! Kom så, Lars! Kom så! Det er vinderen af Ferrero, der kører der. Lille interview, vi har oppe på den anden side, der har vi nogle, der køber lidt anderledes anden også. Hvad er jeres kommentar til det? Er det også, der bliver spurgt her? Ja, det tror jeg. Jamen, det er jo altid en fornøjelse at se folk gøre dagen til en fest. Men det kan godt være, at de er ved at være ved efterfesten i hvert fald, for han er ved at være presset ham der. Jeg kan fortælle, at jeg ved ikke, om du kan se på kameraet, der står en række med 5 fadøl dernede. Der er 3 tilbage, og det er vi faktisk blevet enige om, det til ham selv. På sådan cirka 5 minutter, der har han fået 2,5 af dem, og han ser ikke ud til at stoppe. Han har lige været i et pitstop over i hækken, og han faktisk er gået hele vejen ind i hækken for at få lavet vandet. Og det ser lidt presset ud. Altså, man kan klare, tror jeg, han holder til mål. Jeg tror, han bliver hentet af feltet. Det er der ingen tvivl om. Tune, sig lige noget til kameraet. Hvor langt er det igen? Jeg skal fandme ikke gå glip af det. Nej, bare sig det, mens du kigger derned. Okay, ja. Jamen nu er vi er ude på sidste omgang, og vi venter på, at Nicky Sørensen kommer forbi her i en gruppe med Glære, og hvem var det mere? En polak. Nej, en belgier med os. Og en belgier, de kommer om 10 sekunder. 30 sekunder kommer de. Kommer motorcyklerne, så kommer de her efter den officielle Shimano-bil. Nu kommer de. Kom så, Nicky! Kom så, Nicky! Kom så! Så englænderne med 3 mand, 4 mand, og den sidste mand, det er den lille sprinter, Mark Cavendish. Så fik vi den massespurt og Cavendish, som vi ikke håbede på. Forventet og flot. Flot af Cavendish, det må vi sige. Hvem blev 2 og 3'er? Har vi nogen styr? Nej, det kunne jeg ikke se. Jeg kunne bare se Cavendish vandt. Suveræn, eller hvad? Nej, men en cykellængde. Det var svært, fordi som I kan se dernede, var vi en del om at prøve at dele et fjernsyn. Faktisk rigtig mange. Og så dem, der arrangerede det, eller havde fjernsynet, når der var nogen af dem, der ville gå ind foran, det var ikke populært. Så jeg tror ikke, de følte sig velkomne i deres eget hjem, men jeg så, hvem der vandt. Mark Cavendish. Hvor går vi så hjem? Så kører Bamsen også, siger tak for i dag. Dagens symbol. En nordmand med en britisk dobbeltdækker i baggrunden. Helikopter på efterårshimmel. Inspirerende syn. En Cavendish flyvende gennem feltet. Er det lige til noget tog om en time? Om en time er I med toget til Odense efter en dejlig dag til VM i cykling. Du siger det? Har du haft en god dag? Rigtig dejlig dag. Har du haft en god dag, Morten? Det har været en fantastisk dag. Man kunne ikke ønske sig mere. Fedt cykelløb, spændende kammerater, vi stod med derovre. Godt vejr, herlig stemning. Jamen, alt i top simpelthen. Og køen her til toget var ikke engang så lang endda. Så perfekt. we're happy. Shiny happy people.